i løbet af de sidste par måneder afholdt konkurrencen U-Space, hvor vi har kaldt på nye løsninger, nye fleksible, billigere løsninger på at tage tomme bygninger i brug til kulturelle og sociale formål. Vi har fået rigtig, rigtig mange gode bud, og vi har haft svært ved at udvælge vinderen. Men efter nøje overvejelser og en hel eftermiddags votering har vi fundet frem til vinderideen, som er Mesh. Og det går i korte træk ud på at bruge armeringsnet som rumopdeler, og som vil kunne bruges til også at skabe møbelfunktioner, reolfunktioner, og på den måde imødekommer ideen rigtig mange af de behov, som stilles til midlertidig anvendelse af tomme bygninger. Jeg tror egentlig, det er ud fra sin enkelhed, at man med et meget enkelt produkt kan løse det behov, der er for at lave noget rumopdeling. Og så samtidig, selvom det er enkelt, så efterlader det brugerne en stor mulighed for med noget idérigdom at arbejde med det, enten i hvor tæt ruminddelingen skal være, eller hvordan det skal se ud, og hvordan det alternativ kan bruges. Og nu arbejder vi så med byggerier nede i området også, og et eller andet sted synes jeg jo så også, at det var en ekstra sympatisk ting ved det her projekt, at de produkter, man brugte, kunne man jo så efterfølgende overdrage til de igangværende byggerier nede, og så kunne vi indbygge det her armeringsjern i fremtidige byggerier. Og det synes jeg jo egentlig var en sympatisk tanke. For det første synes jeg, at materialet har en... Det er lidt hen af Aalborgs industriarv nede på Østerhavn. Og det er jo dejligt for vores sted, at man har noget armeringsjern hængende op, sådan lidt rustent og temmelig rustikt. Og kommer op i det her træ, på det her træloft med en så rå rumopdeling. Det tror jeg bliver utroligt smukt for det første. Og så det faktum, at brugerne ville kunne flette ting ind i det udsmykte, præcis som de har lyst til, ser jeg også som en stor styrke. Det vil skabe et, jeg tror også, det vil skabe et på en eller anden måde, sådan et lidt, selvom det er så utroligt et tungt materiale, tror jeg, det vil føles let egentlig, fordi de hænger, og der vil måske være en afstand fra gulvet, så der vil, det vil på en eller anden måde stadigvæk have den der sådan lidt svævende fornemmelse, tror jeg. Det bliver spændende at se, hvad... Altså det, noget af det, vi også kunne mærke derinde, det var jo, at, at det her, det er næsten så simpelt, at vi allerede begynder at tænke, jamen så kunne man jo også det, og hvis man lige bøjer det lidt, så kunne man også lige hænge sådan en og lige tviste den derhen. Og det er jo i virkeligheden en utrolig stor styrke, at det inspirerer til så mange nye tanker, selvom den er så simpel.